Jamen, du er med derinde før, ikke? Hej, Blas. Jeg var derinde 3 gange, tror jeg. Ja, så var oppe i gummistykker. Ja, nemlig. Hvordan kan det være, den er? Og så skal vi nok. Vi regner med, at det tager et kvarter og 20 minutter opholdet her, inden vi kører videre ude i det blå. Så, men jeg informerer jer senere, når vi kommer op i bussen igen. Okay. Ja, træd frem. Der var du i hestestand. Ida, det er svært, ikke, når du får sådan hele tiden. Det er bare i orden. Det er faktisk også det eneste arbejdsplads, hvor man drikker arbejdstid. Ja, undskyld, det var Johnny Laugesens søn, den der herre i den blå termodragt. Det var jo ikke til at vide, eller termojakke, undskyld. Det første ægteskab. Men små 8 minutter skulle vi gerne lige holde en lille stop. Det kan være, vi får tilbudt arbejde. Nej, du må sgu ikke få kaffe nu, Flemming. Nej, vi skal... Jeg filmer kun, når der er strålefar. Jeg filmer du på. Jeg skal lige filme. Det skal bare åbne. Om aftenen, der er 2 galler med det. Det var bare nej, det er ikke klart. Nej, jamen, det var aldrig nogen til. Bestyrelsen i Hjælpefonden har jo tømt vores børneopsparinger og så fundet lidt, så vi har givet jer 2 snaps og 2 øl til det her. Så prøv nu at få det til at hænge sammen. Der vil selvfølgelig også være kaffe og kage lidt senere. Men det er sådan, at man kan komme ind og se museet, når I har spist frokosten, og så kan I komme og gå, ligesom det passer, at der er betalt entré.
Men nyd nu dagen og tag det stille og roligt. Vi kører ikke derfra, før alle har set hele museet og kender hver en bil. Okay. Så velbekomme. Men det eneste fornuftige er jo, at der er en her ambulance, så lidt. Ja. Der er lidt dumme ører, det er. Han tør det i hvert fald sige det. Det tror jeg også, for det er svært at forklare. Selvom det er fyret som formand, jeg kan stadig også stille op, så det er ikke smart om. Nej, det tror jeg heller ikke, de gør. Det gør de. Det tror jeg. Vi er syd for Kalundborg. Man kunne ringe til Ringsted, men man kunne ikke til Tissø. Der var ikke til Tissø. Man kunne ikke tisse til Tissø. Var det ikke sådan noget lignende? Det kunne have en børnehave. Der er mad. Vi har til 2 øl og til 2 snapser. Hvem har ikke det, som markerer nu? For det er om 5 minutter, det er ikke spændende, at man sidder og... Der er et monster og 2 øl og 1 øl. Så er det 2 snaps og 1 øl. Har vi alle det? Og en snaps. 2 øl og 1 øl. 2 snaps. Det er 3 øl, der står. Nej. Der er 2 øl og 1 øl. Nej. Det er nummer 2 øl. Øl nummer 2. Du får 1 snaps. Ja. Og det er den anden snaps. Så får du 1 øl. Ja. Så får du den anden øl. Jeg har sådan en promillebord. Ja, det er så, det skal være. Så hvis I nu får 4 snaps og indbords og sådan noget, så ryger jeg som ikke med i bussen hjem. Ja, det er sådan, det skal forstås her. Der skal være 3 der. Vi skal have 2 der. Har du ikke haft studentereksamen? Studentereksamen? Det har jeg. Jeg har også ugen. Det samme fra begge sider. Når I starter her med en tallerken, så slutter det her med fiskfiléer midt i og brød, og så fra den anden side også, at I kan gå fra 2 sider, så I skal vente så længe. Og så kommer der frikadeller, leverpostej, ribbensteg og fiskefiléer og tarteletter. Så jeg håber, vi har mad nok. Og så er der ostebord bagefter. Og så når I så er færdige med det, så går vi ned og ser museet. Og så kommer jeg op for kaffe og kage inde i kvæget. Hold da. Det bliver en natklubben sidste. Du må også selv må få 1 øl. Ja, det ved jeg godt, men de gælder faktisk for 1 øl, ikke? Nej, den her gælder for 2 øl. Nej. Jo, når jeg siger det. Du må få 3 øl. Må jeg få 3 øl? Ja. Det er matematik jo. Ja, men det var ikke det, vi fik at vide. Nej, men det er
bliver sgu bare kæle, hva'? Det bliver sgu bare kæle, hva'? Så fik vi en tråd. Og så et mærke. Jeg kan også stå op og sove.
Ja, det er sommer.